Det ligner en helt almindelig kold novemberdag i Ebeltoft. Men læg så mærke til de mange ris her ved trappen til det gamle rådhus, og trafikken ind og ud af rådhuset, og datoen den 11.11.2011, og så er det pludselig en meget speciel dag i Ebeltoft. Et par blev viet kl. 11, og det næste par 11 minutter over 11, og frem til kl. 17 sagde i alt 31 par ja til at blive smedet i hymens lænker, og det er en ny rekord. Og der var forskellige årsager til, at parrene havde valgt den dato. Jamen det er da noget med dagen og datoen at gøre, det er selvfølgelig en sjov dato at få, når det nu skulle være. Det er på grund af datoen jo, og så Jans forældre har også bryllupsdag i dag, så det var meget passende jo. Tre giftefoder forestod de mange vielser, Claus Vistoft, Ole Bjerregaard og Erik Eholm, der som den eneste er ansat som decideret giftefoder hos kommunen. Og Ebeltoft Gamle Rådhus er et specielt sted at blive viet, vurderer Erik Eholm. Ja, så vi i forhold til de store rådhuse, der gør vi lidt mere ud af det. Vi fortæller lidt om huset, og hvorefter vi går til vielsesritualet. Og det, selvom der er kun sat 10 minutter af til hvert par, så klarer vi det som regel inde på de 10 minutter, ja. Nogle var lidt mere kontante i deres riskastning end andre. Nogle gik ind for genbrug, da de ikke selv havde fået ris med. Men de 31 vielser var ny rekord, som slog de 28 vielser den 8.8.2008. Og det var lige før, der ikke var blevet sat rekord. Godt en uge inden var der nemlig stadig 12 ledige pladser tilbage, men så... For en uge siden, da vi kørte og hørte morgenradio på vej til arbejde, hørte en fra jeres borgerservice og sagde, at hun var skuffet over, at der var ikke nok, der havde tilmeldt sig til den dag herovre. Og der var masser af plads, og så opfordrede hun til folk uden for kommunen, uden for Sydjurs, om at bare ringe til hende, så kunne hun godt klare sådan en prøvelsestest lynhurtigt. Så det gjorde vi, og det klarede hun så på en dag. Og om hvorfor det lige blev Ebeltoft, sagde parrene. De rådhus, vi ligesom kunne vælge, så var det nok det pæneste at vælge, så det er derfor. Ja, det hyggeligste. Hyggeligste også, ja. Jamen det er så igen, fordi vi kan få nogle gode rammer omkring det, i stedet for at være traditionelt rådhus. Så er det jo et hyggeligt sted, når det nu skal være på et rådhus. Det var en kold novemberdag den 11.11.2011, men flere af parrene er ikke i tvivl om, at de vender tilbage til Ebeltoft. Ja, det kunne vi sagtens. Det gør vi. Ja. Når det er lidt varmere.